Alle de der pling-plong-lyde, det er havlene. Mit kamera er desværre ikke så godt. Kan man se alle havlene nede på gaden? Wow! Wow, de er altså halvstore nu, de der hagl der. Wow. Shit, det der står. Det er den her størrelse hagl, der har. Er du så færdig? Hold da kæft. Wow. Det er jo helt vanvittigt. Nu kan man altså godt se havnet nede på gaden. Prøv at se. Det er jo helt sindssygt. Au, au. Okay, jeg bliver angrebet af havl i min stue.